IMV-modellen er en teoretisk model, der beskriver selvmordsadfærdsprocessen. Modellen giver en forståelse af, hvordan mennesker kan gå fra selvmordstanker til selvmordshandlinger. Der er mange faktorer, der kan føre til selvmord. Der er ikke én årsag til selvmordsadfærd, men nærmere et komplekst samspil mellem forskellige faktorer, der kan føre til selvmordsadfærd. Eksempelvis har biologiske og psykologiske faktorer og miljø og kultur betydning for selvmordsadfærd. Formålet med modellen er blandt andet et ønske om at kunne identificere de personer, der handler på deres selvmordstanker, altså dem, som forsøger selvmord. På den måde vil man kunne skelne mellem dem, der har selvmordstanker, og dem, der også får aktive selvmordshandlinger. IMV-modellen består af 3 forskellige faser. Første fase omhandler den enkeltes baggrund og sårbarhedsfaktorer. Anden fase omhandler processen fra ingen selvmordstanker til selvmordstanker. Og tredje og sidste fase omhandler udviklingen fra selvmordstanker til selvmordshandling. Og det er her i tredje og sidste fase, hvor selve handlingen finder sted. I modellen indgår flere moderatorer. Moderatorer er faktorer, som enten er med til at facilitere eller hindre bevægelse mellem de forskellige stadier i de 3 faser. Fase 1. Præmotivationsfasen. Den første fase, præmotivationsfasen, eller den som vi kan kalde baggrundsfasen, omhandler baggrundsfaktorer og udløsende omstændigheder. Denne fase består af sårbarhed, miljø og livsbegivenheder. Faktorer i den første fase udgør den kontekst, hvorfra selvmordsadfærd kan opstå, og faktorerne kan være med til enten at øge en persons risiko for selvmordsadfærd eller mindske en persons risiko for selvmordsadfærd. Faktorer for sårbarhed kan være biologiske, genetiske, kognitive og eller individuelle karakteristika. Miljø relaterer sig til de omgivelser, man som mennesker vokser op i eller bevæger sig i, og de relationer, vi har omkring os. Livsbegivenheder, negative livsbegivenheder eller traumatiske oplevelser, ikke kun tidligt i livet, men på et hvert tidspunkt i livet, er en risikofaktor for selvmordsadfærd. IMV-modellen beskriver, at personer, som er sårbare på baggrund af forskellige faktorer eller begivenheder, har en større risiko for selvmordsadfærd. Men det er ikke alle personer, vi kan definere som sårbare, som også har selvmordsadfærd. Og en mulig forklaring på dette ligger ifølge IMV-modellen i fase 2. Den anden fase er den motivationsskabende fase, som består af faktorer, der påvirker hinanden, eller det man kan kalde en kædereaktion. Fra nederlag og ydmygelse til fastlåst og slutteligt til selvmordstanker og intention. Det sidste stadie i den anden fase, selvmordstanker og intention, er afhængig af de andre stadier og af moderatorernes indflydelse på dem. Det vil sige, ifølge IMV-modellen opstår selvmordstanker, hvis man føler nederlag, ydmygelse, samtidig med, at man føler sig fastlåst eller handlingslammet. Nederlag og ydmygelse. Følelsen af nederlag og ydmygelse skabes på baggrund af fase 1-faktorer. Det kan fx være oplevelsen af ikke at kunne leve op til krav, social afvisning eller tab og svigt. Det vil sige alt fra fx ikke at kunne klare en skoleopgave, som personen havde forventet, til fx at miste et job, blive forladt af kæresten eller dødsfald hos en nærtstående. Fastlåst. Følelsen af nederlag og ydmygelse kan føre til en følelse af at være fastlåst i en situation eller en følelse. Personen er fastlåst i en psykisk smerte og kan ikke se nogen udvej. Følelsen af at være fanget kan eksempelvis opstå som følge af at føle sig fanget af sine indre tanker og følelser. Det kan også være oplevelser og situationer omkring en, der kan føre til, at man føler sig fastlåst og fanget. Hvorvidt følelsen af nederlag og ydmygelse fører til en følelse af at være fastlåst og videre til selvmordstanker og intention, er ifølge IMV-modellen afhængig af moderatorerne. Disse kan påvirke processen på forskellige tidspunkter og er enten med til at hindre eller facilitere selvmordsadfærd. I overgangen fra følelsen af nederlag og ydmygelse til følelsen af at være fastlåst, er der en gruppe af moderatorer, der kan fremme eller hindre processen. Disse kaldes trussel mod selvet moderatorer. Trussel mod selvet moderatorer består af social problemløsningsevne, mestring, hukommelsesskævhed og grublen.
Hvis en person har gode mestrings- samt problemløsningsevner, så at sige gode evner og værktøjer til at overkomme udfordringer eller kriser, så mindskes risikoen for, at personen får en følelse af at være fastlåst, når samme person oplever en situation med nederlag eller ydmygelse. Omvendt, hvis personen ikke besidder disse evner i en tilstrækkelig grad, så vil risikoen for at nå et stadie af fastlåsthed være forhøjet. Social problemløsningsevne har tæt sammenhæng med hukommelsesskævhed, hvilket omfatter hukommelse, genkaldelse af tidligere oplevelser og situationer, som i dette tilfælde vil kunne hjælpe med problemløsning. Hukommelsen er vigtig, når man skal løse interpersonelle problemer, og udfordringer på dette punkt vil gøre det vanskeligere at trække på tidligere oplevelser, for derigennem at løse en nuværende situation. Grublen er, når en person tænker på årsagen til hans eller hendes problem, men ikke aktivt søger at løse problemet. Det er snarere en dvælende tilgang til problemet, end et forsøg på aktivt at løse problemet. Den dvælende tilgang vil dermed også kunne øge risikoen for, at personen føler sig fastlåst. Det sidste stadie af den motivationsskabende fase er selvmordstanker og intention. Ligesom der er moderatorer, der kan fremme eller hindre udviklingen fra stadiet nederlag og ydmygelse til følelsen af at være fastlåst, så er der også moderatorer fra fastlåst til selvmordstanker og intention. Disse kaldes motivationsmoderatorer. På samme måde som de tidligere beskrevne moderatorer vil disse kunne fremme eller hindre udviklingen fra følelsen af fastlåst til selvmordstanker og intention. Motivationsmoderatorerne har derfor betydning for, hvorvidt personen udvikler selvmordstanker. Det vil sige, at motivationsmoderatorernes tilstedeværelse eller fravær får betydning for risikoen for selvmordstanker. Motivationsmoderatorerne dækker over 7 forskellige moderatorer: forvrænget tilhørsforhold, tanker om fremtiden, mål, normer, resiliens, social støtte og holdninger. Forbundethed og tilknytning til andre mennesker vil have en positiv beskyttende effekt, modsat hvis personen føler sig som en byrde for andre, ikke har nogen sociale tilhørsforhold og manglende resiliens, så øges sandsynligheden for, at personen bevæger sig fra fastlåsstadiet til selvmordstanker og intention. Når en person er i stand til at se alternativer, muligheder for en fremtid uden smerte, har positive tanker om fremtiden, det vil sige kan se ud over hans eller hendes nuværende problematiske situation, og er i stand til at sætte positive mål for fremtiden, så vil det have en beskyttende effekt på risikoen for udviklingen af selvmordstanker. Ifølge IMV-modellen så antages det, at personer med færre negative tanker om selvmord og døden har større sandsynlighed for at se selvmord som en udvej, når de føler sig fastlåst. Vejen til selvmordstanker vil blive kortere og kortere for hver gang personen oplever følelsen af lidelse. Denne forståelse er vigtig, når man har med selvmordstruede personer at gøre, da det tidsrum, der er til at forhindre et potentielt selvmordsforsøg, vil blive kortere og kortere. På trods af, at personen har bevæget sig til sidste stadie i anden fase, betyder det ikke, at personen vil forsøge selvmord eller tage sit eget liv. I lighed med overgangen fra første fase af modellen, den præmotivationsskabende fase, til anden fase af modellen, den motivationsskabende fase, er der ifølge IMV-modellen yderligere moderatorer, som får betydning for, hvorvidt personen handler på sine tanker eller ej i tredje og sidste fase. Fase 3, den viljebestemte fase. Den tredje og sidste fase i IMV-modellen er den viljebestemte fase, hvori den adfærdsmæssige handling finder sted. Som i de tidligere faser findes der også i den sidste fase af modellen moderatorer, hvis tilstedeværelse eller ej har betydning for, hvor høj risikoen er for, at personen handler på sine selvmordstanker. Det vil sige, om personen bevæger sig fra anden fase til tredje fase. Jo flere moderatorer der er til stede, jo højere er risikoen for, at personen handler på selvmordstankerne. De faktorer, som har betydning for, hvorvidt personen handler på selvmordstanker eller ej, er forskellige fra de faktorer, som har betydning for udvikling af selvmordstanker. De 8 moderatorer er både af miljømæssig, fysiologisk, psykologisk og social karakter og omfatter adgang til metoder, planlægning, eksponering for selvmord eller selvmordsadfærd, impulsivitet, manglende dødsangst, sensitivitet for fysisk smerte, mentale billeder,
og tidligere selvmordsadfærd. Har personen adgang til metoder? Vi ved, at en af de mest effektive metoder til selvmordsforebyggelse er fjernelse eller hindring af adgangen til farlige metoder. Omvendt har det betydning for risikoen for, at personen forsøger at tage sit eget liv, hvis der er let adgang til metoder. Planlægning. Har personen en plan for, hvordan de vil tage deres eget liv, som for eksempel hvornår, hvor og hvordan? Hvis de har det, så vil risikoen for, at de handler på deres tanker, være forhøjet. Eksponering for selvmord. Har personen oplevet, at andre i deres tætte omgangskreds, familie eller venner har taget deres eget liv eller forsøgt at tage deres eget liv, så er risikoen for selvmord forhøjet. Impulsivitet. Personer med højt niveau af impulsivitet er mere tilbøjelige til at handle på deres impulser, og dermed er der større risiko for, at han eller hun vil handle på sine selvmordstanker. Manglende dødsangst. Tanken er, at de, som forsøger selvmord, er mindre bange for at dø. Det vil sige, at de har overkommet dette livsinstinkt, som mennesker naturligt har. Sensitivitet for fysisk smerte. Hvis personen har en høj fysisk smertetærskel, er han eller hun i højere risiko for at udføre en handling, som vil medføre fysisk smerte, og i kombination med manglende dødsangst, så er personen i høj risiko for at handle på sine selvmordstanker. Mentale billeder. Hvis personen har forestillinger om sig selv dø, kan visualisere, hvordan det vil være efter de er døde, har de en højere risiko for at handle på deres tanker. Tidligere selvmordsadfærd. Hvis personen tidligere har forsøgt selvmord eller har haft selvskadende adfærd uden suicidal intention, så er der en forhøjet risiko for, at personen vil forsøge at tage sit eget liv eller forsøge igen. I overgangen fra selvmordstanker til selvmordsadfærd ses en stiplet cyklisk linje. Denne afspejler den dynamiske og for nogle personer cykliske proces, som der kan være mellem selvmordstanker og gentagelse af selvmordsforsøg. IMV-modellen er ikke, som det her kan fremstå for forståelsens skyld, en altid lineær proces. Selvmordsprocessen er dynamisk, og selvmordstanker kan komme og gå. IMV-modellen beskriver en teoretisk ramme, som kan pege på muligheder for forebyggelse. Muligheder, som kan reducere risikoen for, at personer i psykisk smerte udvikler selvmordstanker og selvmordsadfærd. Med en stadig voksende evidens for, hvilke faktorer og processer, som forhøjer samt reducerer risikoen for selvmordsforsøg og selvmord, skabes samtidig muligheder for interventioner. IMV-modellen kan være medvirkende til at fokusere på specifikke opmærksomhedspunkter i selvmordsforebyggelse.